Her står vi ved Gibå. Præcis herfra, hvor jeg står, og nedstrøms er der 6 km. Nedstrøms her, der findes der 3 vandmøller. Den ene, det er Skovmøllen, som vi kender. Et meget attraktivt sted for borgerne i Aarhus. Så findes der Fulten Mølle, og så findes der en mølle derude, nede til Rockballe. Det er 3 fredede møller. Opstrøms, hvor jeg står her, er der en opstemning. Det er søen Vilhelmsborg. Den er 150 år gammel og blev etableret for at kunne styre vandet, som skulle lede vandet ned ved møllerne. Søen heroppe er ikke fredet. Der er ikke nogen fredning på den, men den har en kulturværdi, som jeg anerkender, og som jeg anerkender, at der er mange borgere, som er kommet her, har haft stor glæde af. Det, der sker nu er, efter at dæmningen har været brudt sammen, det er, at der skal bruges en frygtelig masse kommunale penge på, enten at bevare søen, eller at få fjernet søen. Personligt er jeg en opfattelse, at jeg synes, at tiden nu er moden til, at vi skal have fjernet søen. Og det vil jeg gerne redegøre for. Nu går vi op på dæmningen, og så ser vi, hvordan søen ser ud. Søen her er ca. 250-300 meter lang. Da den blev etableret for 150 år siden, var den næsten dobbelt så lang. Den er dyb. Det var den dengang. Et sted mellem 8 og 10 meter. Man plejer at sige 9,40 meter, men det er i forhold til faldet helt opstrøms. Nedenunder alt det her vand her, ikke, der ligger der en frygtelig masse sand og mudder. Og hvis man kigger i det notat, som Aarhus Kommune de har lavet i forhold til det her høring, så skal den her sø meget snart renses op. Det vil komme til at koste et sted mellem 6 og 10 millioner. Der ligger altså en udgift og venter på at skal udbetales. Det her, det er indløbet til søen. Heroppe kommer Gibå. Gibå, den har transporteret sand og mudder og skidt og møg med i 150 år herned. Alle de mudder, der ligger her, døn, slam, det ligger, hvor der før var mange meter dybt. Her under alt det sand her, der ligger den gamle Gibå slugt. Og det, der sker, det er, at sand fra dræn og fra afløb og fra marker og fra brinker, det følger langsomt den her sø op. Så der er jo en udløbsdato på den. Det vi ser her, det er det, der hedder mosen. Det følger næsten halvdelen af det, der før var Vilhelmsborg Sø. Alt det sand og mudder, der er kommet ned, er aflejret, og nu er der vokset pil op her. Og det pil, det er ligesom et filter. Det holder på sand, og det holder på mudder, og det holder på gren, og hvad det ellers driver med ned. Hele vejen ned her er et ufremkommeligt virvar af pil. Og så må det blive med resten af søen, hvis man ikke får gravet det op. En anden ting er, at søen her, den har det ikke særlig godt. Biologerne har i deres notat skrevet, at den ikke har nogen specielt stor naturværdi. Der er ikke rigtig nogen planter i den, der er ikke særlig mange fisk i den. Og den rekreative mulighed for at bruge søen er heller ikke ret stor. Den her sti, der er rundt omkring her, er mildest talt ikke beregnet til, at man er dårligt gående, men skal ikke være for gammel. Nedenunder alt det her vand, der ligger der en enestående istidsslugt. I skal forestille jer, at før den her sø blev etableret kunstigt for 150 år siden, der repræsenterede det vandløb, det her 300 meter, et fald på næsten 10 meter. Det er det samme som hele Tange Sø har. Danmarks største kunstige sø. Det er et enormt vandfald, der vil være her. Vi vil betegne det her som en bjergvandløb. I skal forestille jer, at når man kigger ned igennem den her slugt, så har man sådan en morænelandskab, hvor isen har trukket hele vejen igennem. Og dernede ligger de store gamle sten fra før tiden. Så når der er rigtig drøm på, når isen smelter, når det regner, vil vi have en buldrende vandløb her. Og jeg har rent faktisk undersøgt det her. Der findes ikke noget større vandløb i hele Danmark med så stort et fald, som man har her ved Vilhelmsborgslugten. Man skal også tænke på, at hvis søen den blev fjernet, som jeg jo gerne ville den skulle, så kan man få et stort rekreativt område her. Hele det her område vil være en enestående grøn korridor, hele vejen fra Mårslet og hele vejen ned til Moesgaard. Man vil kunne gå op fra Mårslet af natursti hele vejen langs den her slyngende å og høre en brusende å hele vejen ned forbi Fulten, ned til Hovstien og hele vejen ned til Moesgaard. Man skal ikke tænke på, at man mister noget. Man skal tænke på, at man får noget andet natur. Og det jeg tænker nu, det er,
at i forhold til, at vi ved det her vandløb allerede har 3 fredet vandmøller, synes jeg, at det vil være en god idé, at man nu giver åen fri og får Vilhelmsborg slukken tilbage. Det vil være et unikt sluk, vi får med en unikt vandløb. Og det vil være til glæde ikke bare for folkene i Mårslet, men for alle de mennesker, som kan komme herud fra hele kommunen.